Jeg har det mig Emil, jeg er tilbage med den der piratkamp der. Jeg starter bare lige her. Det er jo fordi, at der skete lige et eller andet med kameraet. Ja, på her. Efter mig. Kom så. Fuck. Så ja, nu skal du se mine venner. Mine venner, de tager hvor de biler, der står deroppe, og så kører de herned og hjælper mig. Fuck. Et af mine yndlingsvåben. Du kan også spille multiplayer. Jeg skal lave en video om det her senere. Det er min yndlingsvåben. Fuck. For helvede, de stod krummet. Døde mennesker. Se, jeg har bare lagt døde mennesker over det hele. Det er noget, du kan i mappen, det tror jeg. Men se, det er virkelig svært at få en livleje, og sådan noget, lave det præcis. Men jeg har det gjort det så godt, jeg kunne. Ja, men det er en fed map. Så jeg kaldte den Død og Pirat, og jeg sender et link til, hvad jeg hedder på PlayStation Network, så kan I adde mig som ven. Kan jeg adde mig som ven. Prøv at se her. Ham der, han løber hen til piraterne. Alle mine venner, de går her. Prøv at se piraterne. Der er allerede krig derovre. De har taget broen over, tror jeg. Jeg kan se, de kørt i bil derovre. De har taget en af bilerne. Og så er de, jeg tror det er en af os, der har taget en af bilen. En af vores, der har taget en af bilerne, og så... Ja, så er de bare kørt rundt. Ja. Fucking bitch. Fuck me! Der. Det er så det gad jeg ikke til at skulle hen i træet eller sådan noget. Se, det tager lang tid at sætte dem ordentligt. Dem er. De finder, det vil jeg bare sætte på det der. Det vil du godt se, de hænger bare i luften. Det tager lang tid. Virkelig lang tid for her. Skal jeg lige en ting, så man også hurtigt, så man også skal sådan stille det ordentligt. Alt sådan, du skal gøre alt selv. Ja. Prøv at se der. Nemlig sådan noget der. Der. Og sådan noget der. Men prøv at se. Her der har jeg lavet en kæmpe fejl. Jeg er kommet til at grave ind her. Men du kan godt se, der er jo. Bitch. Nå. Tak fordi I så med. Subscribe, hvis I har lyst, og ja. I må også gerne like, hvis I har lyst til sådan noget. Det var den her pretty for helvede seje map, som jeg har lavet. Ja. Nu vil jeg lave en video, hvor jeg spiller multiplayer.